Hej og velkommen til. I forbindelse med min fødselsdag i dag, så fik jeg lige en fødselsdagsgave, som er Warhammer Space Marine til Xbox 360. Og det var en af de gaver, jeg havde ønsket mig. Jeg havde lavet sådan en ønskelist, sådan at min kæreste hun kunne finde et eller andet. Så det ikke var et eller andet fuldstændig tåbeligt, jeg fik, hvad jeg ikke ville blive glad for. Jeg fik også den her t-shirt for The Wind, Sonic, det er en anden sag. Og så tænkte jeg, i den forbindelse, så kunne jeg lige lave sådan en unboxing-video, for jeg synes, de er lidt snedige. Hvis man selv vil ud og købe et eller andet produkt, så man lige ser, hvad man får for pengene. Men så den er stadigvæk i folie, og jeg har egentlig glædet mig lidt til at pakke den op. Og der skal siges, at jeg har aldrig nogensinde spillet noget af det der Warhammer board game halløj. Så det eneste, jeg ved om det her spil, er, at det er lidt Gears of War-agtigt. I den måde, i stilen. Men det er det eneste, jeg kender til det. Så lad os se, hvad det byder på. Det er spændende det her der. Altid rart, når noget det kommer i en stor kasse, så føler man, at man får en masse for pengene. Ja, men det her det er så rimelig stor kasse. Og den går ud her, og man kan mærke det sådan. Der er sådan lidt spil i det. Så jeg tager lige kameraet op i hånden i stedet for. Så kan man lige se lidt om det i stedet for. Det er nok lidt nemmere. Yes. Det er ligesom sådan en bog, man har taget ud af kassen her. Der er ikke noget af bagsiden af kassen. Men det er formet lidt som sådan en bog i hvert fald. Og hvis man så åbner op for den. Så er det lidt. Tekst der, man kan give sig til i dag, når man får lyst til det. Det er ligesom sådan sådan sejl af en art. Man må ikke lege med det, hvis man er under 12 år, så det er heldigt, at jeg ikke er det. Der er noget stof her, og det skal ligne sådan noget voks af en art. Det er rimelig cool. Det er det, der er det fede ved Collector's Edition. Man får altid så meget ubrugeligt. Det er det, der er så sejt ved det. Kan man åbne op her? Lægge på plads bagefter. Og her i der er der så noget. Det er noget soundtrack. Kan se den er vældig fin. Også med noget artwork lang her. Rimelig cool. Så er der sådan en artbook her. Det er da en fin en. Lad os da lige kigge den. Lidt hvad den byder på. Starter med en foldet side. Noget collectors only. Og få en side der er foldet. Meget glat papir. Rimelig cool art. Forskellige våben. Den bliver da spændende lige at kigge igennem. Men den er nok mest for fan af genren. Eller fan af selve det univers. Hvad det fungerer i. Så er der selve spillet her. Det glæder mig til at spille igennem. Kan der se her lidt om hvad. Hvis det er nogle in-game pictures. Ja, nu må tiden vise det. Kan der være der kommer et review af det på et tidspunkt. Af spillet. Og så er der nogle kort her. Det kræver nok man er inde i sådan noget. Det er vel nogle kort hvad der er. Med nogle figurer eller et eller andet. Ja, men ellers, det er da et super fedt setup. Det er altid så spændende med sådan nogle produkter, hvad man egentlig får for det. Så yes, jamen det var det. Det var lige sådan en unboxing af Space Marine. Jeg kan lige prøve at line up alt i alt, hvad det er, man får. Og kan man også lige se lidt størrelsesorden. Hvor stort den er i forhold til selve spillet, og så hvor stort det egentlig er, den kassen kom i. Det var egentlig på grund af størrelsen af kassen, jeg havde skrevet den på, for jeg synes, det er lidt sjovt, når de er lidt store. Nå, men kan I hygge jer?